Ja, så er vi herude på campingplads i Vejers. Og det har sådan regn herude, du, med skybrud, du, til det er sådan noget sinceret så grov herude. Så vi bor her på en lille ø, med faktisk en stor sø rundt om. Så det er helt enormt, det vand, det her gen. Jeg vil lige prøve at tage en lille film af. Det er over det hele, der står vand. Jeg prøver at gå så langt vand, jeg kan her. Uden at komme i af vand og sådan her på de her træske. Så der er lige en lille ophold i regnen, og så håber vi da til det værste over, men det ved vi jo ikke rigtigt.